Jeg skal samle svampe, svampe, svampe. Jeg skal samle svampe hele dagen lang. Jeg skal samle svampe, svampe, svampe. La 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 la. Du kommer og tager dine svampe. Stop! Hallo, stop! Hallo, Rasmus! Stop! Hallo, stop! Jeg mener det! Mor! Mor! Mor, der var en ond mand, der tog nogle af mine svampe, så nu er jeg altså kun to med. Holy skat. Nu vasker vi op. Godnat, mor. Godnat, skat. Åh, dejlig morgenmad, mor. Åh, velbekomme. Mor, jeg smutter lige en tur hen i skoven, okay, mor? Ja, helt fint, skat. Hej, hej. Hej, hej. La, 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 la. Vil du være dyrenes prinsesse? Jeg har drømt om det hele mit liv, så... Så ja! Jeg er dyrenes prinsesse. Jeg gør ikke noget forkert. Juhu! Lala. Hvad sker der her? Vil du være dyrenes dronning? Ja. Dyrenes hersker!